Vi er til guldfesten, der fortsætter denne gang på Svendborg Rådhus. Det er her i Rådhussalen, at guldvinderne er inviteret på pandekager. Er I kommet oven på festen i søndags? Jeg tror godt, at man kan mærke på folk, at den fik helt armen. Og sådan skal det også være her de næste par dage, at man får fejret det her. Men vi er kommet sådan okay over festen. Et er jo at blive fejret af fansene ude i GOG, og jo også fået en masse positive til gengivelser. Et andet er jo altså, at her er det kommunalbestyrelsen Svendborg, der også sætter pris på jer. Hvad tænker du om det? Det er selvfølgelig altid fedt, at man kan komme herind og blive fejret af, skulle man til at sige, de øverste i Svendborg. Så super fedt, at der kan blive lavet arrangement for os. Det sætter vi stor pris på ude i Gudme. Og super fedt, at de også følger med. At det ikke bare er noget, at de har tomme ord, men at de faktisk har set nogle af kampene. Det er vi utrolig stolte af. Så alt i alt er vi bare stolte af at stå her nu og glæde os til at smage pandekagerne. GOG er jo Gudme, Ore og Gudbjerg, men holdet bliver fejret i hele Svendborg Kommune over hele Fyn. Er det også noget, I som spillere mærker det her med, at I har hele Fyns opbakning? Jeg tror, Bo han sagde det meget godt, at det der med, at vi også er Fyns stolthed, det føler vi også selv, at vi er, når det går godt også. Så vi er utrolig stolte af, at vi kan give mange mennesker en glæde ved, at de kan få lov til at se at spille. At det så blev til guld i år, det er vi utrolig stolte af. Men igen, så ved vi også, at vi har hele Sydfyn bag ryggen, og det er, at det hele spiser til. Nu er vi i gang med tredjedagsfesten. Hvor lang tid kommer guldfesten til at vare for dit vedkommende? Vi fik jo en check over på 10.000, og vi skal på bødkassefest her på fredag til Mallorca, så jeg tænker, at vores kære direktør, han er sød at give os de penge med. Det kommer nok til at vare et par dage nu, og det skal det også gøre. Alle er glade, og der er også mange, vi skal sige farvel til, så det er også en god måde lige at få sagt ordentligt farvel til alle kammeraterne, så de næste par dage, det kommer til at stå på masser af hygge. Så er fanget to chefer, henholdsvis for Svendborg Kommune og for GOG. Bo Hansen, du har budt på pandekager her. Hvad betyder guldsejren, altså ikke bare for spillerne og GOG-holdet, men hele kommunen, synes du? Jamen, det fylder rigtig, rigtig meget, og det er en sportsgren, som fylder meget generelt på Sydfyn. Og derfor er stoltheden helt enorm. Og så tror jeg altså også fortællingen om de her tre små landsbyer, der fusionerer og skaber noget stort, faktisk af flere omgange. Det er en historie, man rigtig godt kan lide. I din tale nævnte du blandt andet Humlebi-historien om, at det der måske man nu har tro på det, og så det Thorsten Lahn sagde for 15 år siden, da vi fik guld, det her med, at nu kan vi ikke bare blive skære med de store, vi er de store. Er det der, vi er kommet til? Ja, det synes jeg, at det er. Men omvendt må man jo også sige, at alle de her spillere, de kan jo også kigge på Aalborgs hold, og så kan de se, at det budget, der skal til for at have Aalborgs hold, det er en anden liga, GOG er, ikke også? Og derfor er det magisk, når det lykkes at slå Aalborg, som det lykkes for holdet i år. Kasper, nu er vi jo inde på dit område, budgetter og spillerkøb og alt sådan noget. Hvordan føles det at være den lille, og så alligevel slå de store op i en by med 200.000 indbyggere? Nå, men det er jo fedt lige meget, hvordan man vinder. Det er altid dejligt at vinde, og det prøver vi nu 15 år efter, jeg selv var med sidst også i 2007. Så uagtet om det er det ene eller det andet budget, så er det inde på de 20x40 meter, altså inde på håndboldbanen, at man skal vinde tingene, og det er der, at kampene skal kæmpes. Og der er det fuldstændig lige meget, hvilket budget du har. Det er der, hvor du skal have det bedste hold. Og det synes jeg, vi var i år og har været igennem en længere periode. Så det, at vi kan skabe et hold, og vi kan sætte tingene sammen, det er en del af det, vi rigtig gerne vil i GOG, og det, vi lykkes med i denne sæson også. Hvad betyder det for jer som forening, organisation, klub, at have den fulde support fra politikerne i Svendborg? Det betyder rigtig mange ting. Det betyder, nu blandt andet snakker vi jo nye faciliteter, fordi at i og med, at vi nu skal spille Champions League, så har vi ikke mulighed for at gøre det ude i Phoenix Tag Arena, vores hjemmebane i dag. Så derfor så har vi brug for, hvis vi skal blive i Svendborg Kommune, nye faciliteter. Og det arbejder vi på lige i øjeblikket sammen med Svendborg Kommune om at få stablet på benene. Og jeg føler, at vi er tættere på end nogensinde før. Og det glæder os selvfølgelig, at vi kan komme derhen, fordi det er den vigtigste støtte, vi kan få i vores vej videre frem. Det er hjælp til faciliteter. Tillykke til begge to. Jeg skal lige høre, festen er jo kørt siden søndag. Hvor lang tid fortsætter den? Jeg tror, at når vi går herfra, så går vi ud og spiser administration, bestyrelse og spillere. Og når vi så træffer fra hinanden, så er det vores veje, der skilles her for nogen. Og andre går på sommerferie og kommer tilbage i slutningen af juli måned. Her til sidst, Bo, det går jo fantastisk med bosætningen her i kommunen. Er det her også noget, der er med til at altså, sætte Sydfyn på landkortet og gøre folk opmærksom på, at det var også et sted, man kunne være? Jamen, det er der slet ikke nogen tvivl om. Altså, håndbold er generelt en meget, meget vigtig sportsgren for danskerne i al almindelighed. Og vi ved, at når borgerne flytter hertil,
så er der to primære årsager til, at de gør det. Det er naturen, og det er kultur- og sportsdelen, som er optaget af det. Så derfor tænker jeg, det er noget, der betyder noget for mennesker udefra, når man skal se, om Sydfyn er attraktiv. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.